Hej, velkommen til den her video. I dag der skal vi fyre vandraketter af, og vi har de her 3 forskellige, som er lavet af mig, min storebror og min far. Så lad os komme i gang. Ja, det er godt. Og hvor står det? Nu er det Harrys raket, der er ved at være klar. Vi kan se her, vi har en lille sikkerhedsafstand. Her er raketten, vi kan se, der kommer luft ind i den, ikke? Ja, du hiver bare så hårdt du kan. Jeg skal lige se, om jeg kan. Så. Kom du op på 6 år? Ja, lige op på 6. Ja, din top er der. Nå, for dalen der, hej. Det var noget af en eksplosion. Er du okay? Ja, vi må heller lige rydde lidt op. Det kom måske ikke så langt, eller hvad? Så her har vi så, det er derfor vi har en lille smule sikkerhedsafstand. Det er lige her, Så ja, hvis flaskerne er lidt dårlige, hej, hvad sker der så? Springer den i luften? Ja, den springer simpelthen i luften. Det var da mega ærgerligt. Den var så fin. Øvmand, ved du hvad, du må prøve at affyre min. Ja. Okay? Okay, her er vi i gang med den store dyse, og jeg ved ikke hvad Peter han pumper helt vildt. Satser på 7 bar. Tre, 2, 1. Jeg blev våd. Hvor mange bar er vi oppe på? 9,5. Så er vi den næsten. Yep. 3, 2, 1.
Det er helt derovre. Det var hårdt. Altså, I kan jo finde ud af det.